Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen med dette fine skin, som det har fået en guldstyle åbenbart, og det samme har Skull Ranger her også. De er faktisk meget nice. En helt, eller ikke helt guldstyle, men sådan primær guld. Meget nice. Og så har jeg fået en style til, ja, hvad hedder han? Sådan en eller anden, den mandlige Dusk, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Han er ikke noget med S. Det er T. S. Nej, det gør han måske ikke. Jo, der, ham der. Kæt, den er nice, eller noget. Den er sikkert meget fin. Jeg bruger aldrig det skin. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte det. Jo, det ved jeg godt. Det er fordi, der var en kappe i sin tid. Dengang var der ikke så mange kapper. Så købte jeg det. Men dag, der rocker vi simpelthen det her, og spiller lidt med det. Og så der kommer nogle nye quests, vi skal kigge på. Det var meningen, jeg ville spille med de der nye våben, men de var bare ikke kommet ud. Det havde regnet med, at de ville gøre ligesom sidst, hvor Riften og Shockwave Launcher, de kom ud sådan lidt, så man kunne prøve dem, og så kunne man stemme på dem. Men der simpelthen kom en ny vote, hvor man skal stemme på en Combat AR eller en Combat SMG. Problemet er bare, at de ikke er i spillet, så man har ikke prøvet nogen af dem, så man ved ikke, hvad man stemmer på. Det er lidt mystisk. Det kan være, at de kommer på et tidspunkt, men de er vist ikke kommet endnu. Ikke sådan, som jeg har forstået det. Så, ja. Men i dag klarer vi simpelthen nogle quests. De har buffet daily challenges, bare lige hvis I ikke er klar over det. Så giver de altså 45.000 nu i stedet for 30. Og så skulle der komme to nye punch cards. Er blind? Der er de. Okay, de er forrest. Jeg er blind. Okay. Så Dire, han er. Skal vi se map. Nej, jo, han er dernede. Okay, ja. Og Rexy er i Risky. Okay. Og så er der nogle quests ved dem. Det er godt, vi skal prøve at lande de steder, men der lander nok mange. Hvis vi bare får questene hurtigt, altså, og så bare dør, det er vel egentlig lige meget, så har vi dem stadigvæk. Ja. Ja, jeg tænker, det er det. Vi må bare komme i gang, og så må vi se, hvordan det går med til at gå. Ja, noget siger mig, jeg er ikke den eneste, der skal herned. Jeg tror, der er også nogen, der lander i Caddy, men... for sådan. Masser af liv. Hvis jeg nu bare går ned og snakker med ham, kan jeg ikke det? Hvor er han? Han er herovre. Jeg fik questen. Tror jeg, gør jeg ikke. Jeg fik den. okay. Holy shit, man. Jeg tror aldrig, der har været så mange mennesker ude på den ø. Jeg kører med biler over med to våben. Nå, men jeg nåede at snakke med ham. Det var det vigtigste. Noget siger mig, at folk er ikke så venlige, så hvis de har et gun i våben... Okay, super. Hvis de har en gun i hånden, så så vil de nok gerne skyde en. Det var den ikke her? Jo. Der er den anden på kisten. Jeg kunne ikke komme med ham. Okay. Som sagt, folk er ikke så venlige. Men nu fik jeg dem. Perfekt. Okay, så hun sælger shotguns. Køb shield fra en vending machine. Okay, så lad os lige lande og danse ved de steder der. Det kom bare ind på, hvad bussen I synes det er bedst. Everybody dance now. Dut. Der var den ene derfor. Giv mig lige nogle mats. Den er jeg bare gerne have. Skulle jeg købe sådan en der? Jeg er ret sikker på. Ja, så skal han bounty. Okay. Jeg har daily quest fra ham der nemlig. Så må vi heller lige forklare. Hvor fuck er det? Nå! Jeg har allerede glemt at købe sådan en storm tingling. Det er derfor, der er to zoner på min med. Der er wildlife. Hej. Kan jeg lige låne dig en gang? Det var bare 40 damage, tror jeg. Right. Ja, det var det. Okay, hvad skal jeg så? Destroy it up. Okay, skal jeg til læ... Det er jo lige kommet ud af. Det bliver pleasant. Der skal jeg... udlægge en skraldespand, simpelthen. Spændende quest. Nice. Hvad skal jeg så? Okay, jeg skal consume en... small potion og en sløbfisk. Okay. Wait. Hvad fanden var det? Det lyder meget mærkeligt. Er der ikke lige en skraldspand her? Jo. Ja, det er overhovedet ham der, der skyder som. Hvad fanden er det? Og det... Nå, den blev sød med den der. Ah, okay. Ah. Hun er
sidder med den der og han rammer bare godt med den. Jeg skal pickaxe folk ind i the sideways. De her monstre der. Det kan jeg jo ikke nu, vel? Nej. Jo, det kan jeg godt. Det ved jeg ikke, jeg har lyst til. Hvorfor han bare så ud? Han er fandme en laser, den der pistol der. Men jeg er klar en challenge. Måske. Ikke dør. Så har han forfører fra. Jeg tror lige, han har sat ild til den der. Nej! Åh, der choker jeg. Jeg kunne ikke se, hvor zonen var hen til sidst. Det var lidt ærgerligt. Nå. Ja, det var lidt sat. Det var det faktisk. Thank you. Ja. Nå, jeg skal... wait. Jeg skal... jo spise den. Er det nok? Ja. Åh, den der. Skal vi lige have masser af healing med. Jeg er ikke klar den. Der er det lige gjort. Og shieldfish. Ah, ikke sløvfisk. Ah. Der, okay. Wait. Det sker jo til damage. Ah, den der. Nu tager vi fisken med, tror jeg. Okay. 50 sten fra Sideways Rocks, som jeg også er inde i det der. Så vi skal egentlig bare ind i sådan en portal. Den er aktiv, den der allerede. Det er de faktisk begge to. Dang it. Det er så fast. Jeg vil i hvert fald lige få de der 50 der. Så når jeg nok ikke pikke ekstra. Au, det der. Sådan. Jeg nåede ikke pickaxe'en. Så var en anden, der aktiverede dem. Som er hvor? Full rock? For Marokkos i lama? Det må man gøre, siden jeg er full rocket. Ah. Det tæller ikke, eller hvad? Jeg skal nok heller ikke pickaxe'en der. De skadede mig noget mere. Lige lidt mere, lidt mere, lidt mere, lidt mere, lidt mere. Tak. Det er rigeligt, det er rigeligt. Tak. Det, sådan, tak. Ja, det er mere end rigeligt nu. Tak. Jeg skal pikke ekstra. Aaaaaah! Det tager de forkerte jo. Nej, det når jeg ikke nu. Nå. Ej, det er selvfølgelig. Nå, vi fik da klaret lidt af det. Vi skal tage damage fra en enemy player og overleve. Okay. Ekstra rockets og en ekstra shockwave launcher her. De er jo bare over det hele. Altså, hvad sker der? Hvorfor er det så mange? Hvordan rammer hun heller ikke sig selv? Huh? Der er faktisk en sideway mere. Og jeg klarer den der med at tage damage selvfølgelig. Og hun suger der begivet næsten på mig. Okay, så jeg skal lige pickaxe en mere af dem der. Ej, tak. Tak. Kan du bare gå ud? Hvad skal vi nu? Travel on foot. Okay, jeg skal egentlig miste jer, så bare løbe rundt på. Det lyder da som en sjov challenge. Hold da op. Løb, kylling! Jeg tænker, hvordan har den der, så hun også lidt af en pussy. Det er så også. Og hun har så den der. Det er undskyld. Okay.
Der var hun. Lige chill out der. Det var ikke mening. Yep. det bliver rigtig godt nat, når den er væk, fordi... Ja, der er bare der er vi. Jeg siger det hver eneste video, men det er jo sandt. Der er jo ikke nok counters, altså... Jeg ved ikke, hvad de tænker på, men hold kæft, jeg klarer meget. Pling, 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 pling. Nej. 137. Vi løber lige lidt videre. Det er mest mærkelig question, sådan set. 94. Oh, nej, jeg klarede den ikke. What? Nej. Men let. Klarede den ikke. Mange toast. Tre, to, en, bum. Nå. Oh, nej. Nu. Spil. Jeg synes, jeg har gået nok nu. Åh, den der, okay. Skal vi lige våge den gang? Lige se her. Åh, oh, den er ikke af. Nå. Ah, never mind. Så. Jeg synes bare, det stod, at man kunne våge den, men det kunne man åbenbart ikke. Nå, pis bange for min harpun lige nu. Jeg kan godt forstå det. Hvad skal du? Er du venlig? Jeg forstår ikke. Er du venlig eller ej? Skal vi lade ham leve? Jeg lader ham leve. Han er sikkert også ved at klare et eller andet. Hvad fanden sker der her? Hvorfor er det der er bare nisser overalt? Mind mig om Harry Potter, når de skal med de der små både til Hogwarts på første år. Åh, det er også helt lærer. Der er flere. Hvor mange har jeg dog heller ikke? Hvor er man det der? Det er pisse uforskammet. En tilbage. Åh oh, nej! Mine shotguns! for is. Nå, så må jeg da finde andre en her. Så må jeg hellere bruge den i stedet for. Hvor jeg ikke har så mange... jeg bruger den som AR. Så skal jeg finde nogle flere shot... dem der, ja. fuck it. Jeg skal lige sige, at jeg forventer på ingen måde at vinde det her game. Jeg vil bare lige se, hvor godt jeg kan gøre det med harpuner. Kom op. Okay. Wait. Jeg ramte den, og så forsvandt den. Jeg tror, jeg skal have en shotgun snart. Jeg beholder stadig min harpoon. Den ene af dem. Hvorfor skal jeg sætte den? Der. Hvor er en guldbom? Jeg ved ikke, om jeg er stadig i live i det game her.
Jeg har ikke den fjerneste idé. Ej, wait. Forkert. Det må jeg ikke. Jeg skal beholde min harpun. Det er reglen. Eller skal jeg? Jeg er meget tvivl lige nu. Bum, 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 bum. Det er du ingen ørning. Ej, du har lavet mig her. Okay, ham skal jeg med harpunen så. Edit. Wow. Tre forsøg. Der skulle jo være en ekstra pun her, så... Se, det var ikke et harpoon-kill. Men... jeg er fan. Nå, det var godt, vi lige tog en... At jeg ikke lige fik de sidste to skridt, så vi skulle have et spil mere. Det var faktisk meget sjovt. jeg er fan. Nå, men hvis du kunne lide den her video, må jeg meget gerne smide en like. Det vil så gerne vil tage pris på, og så må have en rigtig god dag. Hvor var jeg?